Botox er en gift i virkeligheden fra pølseforgiftning, som man bruger til at sprøjte ind i ansigtets muskler, sådan så musklerne bliver lammede og ikke kan trække i huden, så man kan se rynker. Og det er noget, folk har begyndt at bruge, fordi de er bange for at komme til at se gamle og rynkede ud. Og effekten er så, at de lammer deres ansigtsmuskler. Og det betyder nogle mærkelige ting. Det betyder for det første, at når man har lammet sine ansigtsmuskler, så har man enormt svært ved at vise andre mennesker sine følelser. Andre kan ikke se, hvordan man har det, fordi ansigtet jo ikke kan bevæge sig. Det er måske ikke så overraskende. Men mærkeligere er, at man heller ikke kan mærke, hvordan man selv har det. Hvis man for eksempel sidder og læser en bog eller ser en film, så kan ansigtet ikke grine med, når filmen er sjov. Og det betyder, at ens hjerne faktisk ikke kan opleve, at man synes, filmen er sjov, fordi den er vant til at læse ens tilstand gennem ansigtsmusklerne. Og endnu mere mærkeligt er, at hvis man bruger Botox, kan man heller ikke mærke, hvordan andre mennesker har det. Fordi den måde, man aflæser andre menneskers følelser på, er ved, at ens ansigt gentager det andet menneskes følelse, det andet menneskes ansigtsudtryk i ens eget ansigt, og det læser hjernen så. Men hvis ens ansigt er lammet, så kan hjernen ikke få adgang til at vide, hvordan andre mennesker har det. Og derfor lever Botox-brugere i en slags følelsesmæssig ørken, hvor de hverken kan mærke sig selv eller andre mennesker på planeten. Og det er jo noget mærkeligt noget.